Og så siger vi endnu en gang rigtig hjertelig velkommen til tis-smagningen. Velkommen til. Vi skal i gang med at smage på tissen. Ja, og lad os kaste os ud med det samme. Hvad er det? Hvad er det for en tis, vi har med her? Det er morgentis. Det er der ingen tvivl om, tror jeg. Morgentis, det er rigtigt. Ja, det vil jeg skyde til. Ja. Kan vi komme lidt mere præcist ind på klokkeslæt om morgenen her? Ja. Det er en 7.15. Mellem 7.15 og 8. Ja, det er rigtigt for os. Det er umiddelbart tro. Ja, det er mit gæt. Det er rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Kan vi ramme en alder på den? Hvad siger vi? Hvor er vi henad? Ja, så. Hvor er vi henad på den tis der? Det er gammel tis. Det er rigtigt. Ja. Det er fuldstændig gammel tis. Ja. Rigtig gammel tis. Ja. Det er en 86. Okay. Ja. Ja, det ville egentlig også have været mit gæt. Ja. Lad os prøve at gå videre med det andet glas med urin her, så vi kan prøve. Urin! Ja, det er urin! Ja. Hvorfor har du ikke fortalt mig, det er urin? Det har jeg da sagt. Jeg har sagt det fra start. Høj, fy for satan, jeg har drukket urin! Jeg sagde fra starten, jeg sagde, det var tis fra start, jo. Jeg sagde, det var tis. Ja, tis! Det er da ikke det samme som urin! Det er tis og urin, der er nøjagtigt det samme. Det er det samme. Er det det? Ja. Fy for satan, jeg har drukket urin! Ja. Hvorfor har du ikke fortalt mig det? Det har jeg sagt flere gange. Vi vender tilbage igen i næste uge med en rigtig omgang tismagning for folk, der kun kender det græske ord for det.